Mit navn det er Katarina Bramsen Bull, og jeg er 26 år gammel. Jeg kommer ned fra Arkitektskolen Aarhus, hvor mit faglige afsæt det har været fra Sustainability-linjen. Der har jeg arbejdet med, hvordan man kunne designe trygge byrum til fordel for kvinder og andre minoriteter. Og på den måde der har jeg arbejdet med en feministisk tilgang til arkitektur. Jeg havde ikke vildt meget arbejdserfaring, da jeg startede her hos Zebra. Jeg havde i hvert fald ikke som arkitekt. Jeg havde i mit praktikforløb gennem skolen været nede ved Institut for X, hvor jeg lavede rigtig meget andet end arkitektarbejde. Jeg stod for udstillinger, undervisning, arbejdede som kurator, og det var sindssygt spændende. Og en helt anden måde at bruge sin arkitektfaglighed på. Og så har jeg derigennem holdt oplæg og taler. Men da jeg kom til Zebra, der var det første gang, at jeg skulle sidde på en regulær tegnestue. Hvilket også var ret angstprovokerende. Katarina kom jo ind, altså i modsætning til mange af de andre, som vi har ansat gennem tiden, så har Katarina jo ikke været hos os, og vi kendte ikke hinanden i forvejen. Så det var lidt et sats på den måde for os begge to, tror jeg, at komme i gang med det her. Men jeg blev ret fascineret af hendes ansøgning og hendes afgangsprojekt, som var meget sådan politisk motiveret og sådan aktivistisk i sin tilgang. Og uafhængigt af det kommende, synes jeg, det var spændende at fokusere på, hvad det er for en forandringskraft, der ligger i arkitekturen. Det er også noget af det, vi taler en del om og tænker over. Så det tiltalte mig, og så viste det sig jo ret hurtigt, at Katarina er en stærk kommunikator. Både skriver godt og har nogle tydelige meninger og er god til at kommunikere dem. Og det er der ikke ret mange arkitekter, der er. Så den fangede vi jo ret hurtigt, da hun kom ind, og det er også der, hvor vi ser en af hendes klare styrker. Den aftale, jeg indgik med Zebra Entreprenør, det var, at jeg startede i 3 måneder i sådan et slags kursus. I virkeligheden så begyndte jeg jo bare at arbejde på tegnestuen på lige fod med alle andre. Men det var så ind under det her Common Sense-projekt. Så det var ligesom udgangspunktet for min ansættelse. Det var de her 3 måneder, og så skulle vi så ligesom se, hvad det førte til. Og nu sidder jeg jo i en fast ansættelse, så det gik jo godt. Common Sense er en ny måde at lave arkitektur på, i forhold til, hvad vi traditionelt har gjort, og hvad arkitekter traditionelt gør. Normalt, når vi tegner, er det jo på baggrund af nogle forudsætninger, et byggeprogram, som er baseret på nogle gamle erfaringer. Så vi bruger erfaringer fra tidligere byggerier til at gætte på, hvordan fremtiden bliver, og hvordan et hus vil blive brugt i fremtiden, og så er det det, vi designer ud fra. Og Common Sense prøver at vende det på hovedet og sige, kan vi i stedet som arkitekter gå ind og kigge på, hvordan bygningen faktisk bliver brugt i dag, og så tilpasse den til den brug og til den organisation og de mennesker, der bruger den. Så det er sådan et nyt slags designredskab, der kigger på brugen af bygningerne og brugerne af bygningerne, og så kommer med anbefalinger til forandringer af bygningen, der kan gøre den mere brugbar for dem, der bor i den. Jeg tror, jeg havde forestillet mig det her med at være den nye, der kommer ind på kontoret og sådan helt ung fra arkitektskolen og har ikke noget erfaring, har aldrig siddet på en tegnestue før, og jeg tænkte, åh nej, det bliver så op ad bakke det her. Men fra dag 1, her blev der faktisk lyttet på, hvad jeg havde at sige, og de forslag, jeg kom med, så har jeg aldrig følt, at jeg skulle pakke mig selv ind. Jeg har selvfølgelig siddet til møder, hvor jeg har været stille, fordi jeg tænkte, at det her det er også en læringsmulighed, men det har aldrig været, fordi at jeg følte, at jeg ikke måtte sige noget. Altså, det handler helt sikkert også om mod og også åbenhed. Jeg tror, at jeg, altså igennem mit studie, jeg havde altid sagt, at jeg skal ikke arbejde på nogen som helst tegnestue. Det er slet ikke noget for mig. Og det vidste jeg jo ikke noget om. Jeg vidste ikke, hvad det ville sige. Så det gjorde det også, at jeg lige skulle være åben over for at lande på en tegnestue. Jeg skulle være åben over for at arbejde med noget, som også lød ret teknisk, hvor jeg var sådan ærlig til jobsamtalen, var sådan, det er fint nu. Hvis I skal bruge en ekspert i det, så er det ikke mig. Men de var jo også sådan, jamen det er et udviklingsprojekt, og vi er også ved at lære, så kan vi lære det sammen. Så det handler om åbenhed fra begge sider, modighed fra begge sider, og så at aktivere sit netværk.